Så er jeg her igen med den sidste af åndedrætsvideoerne. Vi har i alt 6 åndedrætsøvelser, som vi kommer igennem på hormon-yoga-forløbet. Og den her navnlig kriya har jeg ikke lavet nogen video på endnu. Den kommer her. Så navnlig kriya er den ultimative detoxende åndedrætsøvelse. Den er simpelthen fantastisk og også lidt svær at lave, lidt krævende, men når du har den, så behøver du næsten ikke andet. Simpelthen. Den er helt vildt fantastisk. Så du skal gøre den om morgenen. Når du vågner om morgenen, så er det den her, du laver. Og når du har lavet den, indtil du har fået varmen, så er du klar til at komme på toilettet, og så får du bare renset det hele ud. Prøv den af, giv den en chance, og gør den i en måned, og så se, hvordan du har det derefter. Både på fordøjelse, menstruationssmerter, lændehalløj, åndedrætsudfordringer, altså det her med at kunne trække vejret helt ned til maven. Vi strækker på åndedrætsmusklen, vi strækker og masserer på de indre organer. Alt det her bindevæv, der holder på de indre organer, bliver simpelthen møflet godt og grundigt igennem. Og det har kroppen brug for. Og det er sådan, hvis vi stivner i en spænding, eller vi stivner i en fastlåsthed, eller en statisk, eller ingen bevægelse, så er det hele, det kollapser. Så vi vil gerne have liv, og vi vil gerne have pulseret det hele godt og grundigt igennem, så vi kan få masser af ilt og vitalitet og næring til de indre organer, for det er dem, der holder os i live, og det er dem, der holder os friske. Og hvis det er, at vi vil have god hormonel balance, så bliver vi nødt til at have en god cirkulation, både til vores æggestokke og vores nyrer, og vores lever skal detoxes, for der er masser af hormoner, der bliver produceret her. Godt. Det er også den sværeste øvelse at undervise i, så nu gør jeg bare det mit bedste. Navnlig kriya er en del af 5 udrensende øvelser. Det fortæller jeg også om på holdet. Navnlig kriya er den ene, den anden det er tungeskrab, så er der næseskyld, den tredje, så er der tarmskyldning, som man kan vælge. Det er en typisk indisk renselsesmetode. Og så den sidste, det er tratak, altså hvor du tænder et lys, og så sidder du bare og koncentrerer dig om flammen, simpelthen for at rense dit sind. De 5 øvelser anbefaler man i forhold til at rense sig selv, og det tager ikke meget mere end et kvarter, så er du igennem det hele. Og det anbefaler man at gøre om morgenen. Godt, navnlig kriya. Man kan komme i kontakt med øvelsen i forskellige udgangsstillinger. Den letteste er med hovedet nedad eller knæfjerstående. Nu fortæller jeg lige først, hvad der skal ske. Herinde i maven, du finder din ribbenskant, så er der det bløde mavestykke. Her, lige herinde bag ved ribbenskanten, der har du åndedrætsmusklen. Når du ånder ind, så trækker musklen sig sammen og skubber de indre organer ned. Når du ånder ud, så løfter den sig op. Det vi forsøger nu, det er at ånde kraftigt ind, og så ånde kraftigt ud. Skabe et vakuum, så al luften ud af kroppen. Så når der ikke er luft heroppe, så skaber vi et vakuum, så mangler der noget derinde. Det vil sige, at vi kan trække de indre organer op i ribbenskassen og skubbe dem ned igen. Og op og ned igen. Jeg prøver lige at vise det. Og jeg kan så ikke snakke, imens jeg gør det. Nu tager jeg blusen op, så du kan se, hvad der sker med min mave. Og her er der ingen fine fornemmelser. Vi skal bare lade maven være så blød og afslappet som muligt, for ellers kan vi ikke trække i både mavevævet og de indre organer. Så kommer jeg op i hund på hovedet nedad. Og her må du gerne bøje knæene. Have en lang lige ryg. Vi kan bare lige stå og trække vejret her lidt. Okay, så ånder jeg dybt ind. Og derefter så ånder jeg kraftigt ud. Så trækker jeg de indre organer op i brystkassen. Og når jeg ikke kan holde vejret ude længere, så kommer jeg bare ud og slipper det. Jeg glemte lige at sige, for at kunne skubbe al luften ud og lade den blive ude, så bliver du nødt til at spænde op på din halslås. Så halslåsen er, at du lige spænder lidt fast omkring struben her, så at luften ikke kan komme ud igen. Jeg kan lige prøve at vise den i knæfjerstående. Det er også en måde at få fat på. Så enten her eller her. Og jeg kan personligt godt lide
hovedet lidt nedad, fordi det der sker, det er, at de indre organer, de presser lige nu på din åndedrætsmuskel, så du bedre kan mærke, hvor det er, du skal spænde for at få luften ud, så du kan arbejde med det. Så vi prøver her. Så jeg ånder dybt ind, ånder kraftigt ud, holder luften ude. Og slipper det. Rigtig godt. Hvis man er totalt tjekket og har gjort det her i noget tid, nu er det ved at være noget tid, siden jeg har lavet det, så når man har gjort det her nogle gange, op og ned, man kan også til sidst gøre det i siddende, så kan man faktisk gøre det, at man ruller det sideværs. Men der er jeg altså ikke kommet til endnu, også fordi det er noget tid siden, jeg har gjort det. Men fidusen er, at du ånder ind, ånder ud, holder luften ude, skubber op og ned, og så forsøger du først at tage den ene mavemuskel, dernæst den anden mavemuskel, og så på den måde, så kan du så massere bueindholdet rundt. Men altså op og ned, det kan altså også noget. Godt. Jeg håber, det gav et lille præg om, hvad det er, både hvad vi laver, men også til jer, der har været på holdet, så I kan huske det. Og som sagt, fortvivl ikke, den er faktisk lidt svær at lave. Prøv den gerne 3-4 gange, lige så du får fat i det. Tricket er, jo mere du slipper i maven, altså slap af i mavemusklerne, desto bedre kan du komme ind. Så det er altså åndedrættet, der skal styre det her, og maven skal bare slippe. Ja. Hvis du ikke lige nåede at lave den om morgenen, og du har lyst til at lave den senere på dagen, som sagt, det er også en rigtig god øvelse for ryggen, fordi den strækker på nogle af de ting, der kan være lidt spændte i ryg og mave. Så skal du gøre den, du må højst have spist, altså der skal gå 2 timer fra du har spist, til du laver den. Fordi at lave den med fuld bueindhold er ikke så hensigtsmæssigt. For det første, det er sværere, og vi vil egentlig gerne kunne skubbe rundt med tingene. Og derfor så er det en fordel, at der ikke er alt for meget mad i maven. God fornøjelse. Jeg håber, at det lykkes for jer, og I synes, det var spændende. Vi ses.